det sådan der, men... Det kan være, de gør det. Ja, og så var det lige en vold, så træt og kikset, man er jo ikke blevet... De holder lige, de har parkeret. Ja, men vi er klar, du. Det gik så godt. Du tog det så godt. Indvendigt er det ikke så godt. Hej du. Hej. Det er sgu godt, at vi tog noget rave i det nu. Tillykke! Det er der også bare for meget. Ja, det er vi heller ikke. Det er vi heller ikke. Tillykke med fødselsdagen. Ej, Emil, du. De er da ikke rigtig kloge. Hej, Nana. En pung, og så i regnvejr her. Det har vi også en klage over. Ja, det kan da godt stå. Hej, Mille. Ej, og nej, jamen altså, det var da utroligt. Jeg skal lige udenfor det her. Hvem fanden har fået det? Det er ikke i dag. Så siger I slet noget. Jamen, den må jeg ikke sagt nej til Mette. Til sidst kan vi lige tage ham tossen med iPad'en. Ja, det er skide godt.